Godt, her har vi Ida, Bjørk og Alberte. De går alle sammen i 5. uge. Og Ida, kan du forklare, hvordan har det været at skulle lave en video om, hvordan det er at gå i 5. uge? Jamen, det har været anderledes end det dansk, vi plejer at lave, og det har været rigtig sjovt. Og ja, det har det. Og ja, og så får man også lov til at sige, hvad man synes om at gå i 5. uge. Super, godt. Bjørk, hvad med dig? Ja, jeg synes også, det var rigtig sjovt, og det var rigtig frit, at man ligesom også kunne bare selv bestemme, hvad man ville lave, og altså selv bestemme, som Ida også sagde, hvad man synes om 5. uge. Ja, det var sjovt. Super. Alberte, du er jo helt ny i klassen. Ja. Hvordan synes du, det har været? Det har været lidt anderledes end på min gamle skole, fordi der skulle man hele tiden skrive en del og sådan noget. Ja. Og så var det også sjovt. Du havde brugt ret lang tid på at lave det i går, sagde du? Ja. Ja. Jeg lavede det til 12:30 til 4. Okay. Var det fordi, du skulle forberede dig på, hvad du skulle sige? Okay. Tak skal I have.